Hej, jeg er Lise Lotte, og jeg er her for at vise dig, hvorfor Consist Ryg er din bedste ven, når det kommer til arbejdstøj og sikkerhed. Vi er stolte forhandlere af alle de store mærker, herunder Blockleder, Mascot, Sika, Kentaur og mange flere. Vores eksperter står klar til at hjælpe dig med at finde det perfekte arbejdstøj. Vi måler dine medarbejdere præcist og gemmer deres størrelser, så du aldrig behøver at bekymre dig, om udstyret passer. Og hvis du ønsker logo på firmatøjet, kan vi også klare det med vores eget trykkeri. Når det handler om arbejdstøj og sikkerhedsudstyr, så er vi altid ved din side. Kontakt os i dag for at få skræddersyet løsninger til din virksomhed. Consist Work. Service er en del af vores DNA.